Goddag alle sammen, og velkommen til... Som I kan se lige nu, så holder der en Audi R8 lige her. Og det er simpelthen fordi, at mig og Jesper, vi skal ud og aflevere de der præmier, som vi gav væk i en af vores, konkurrencer sidste gang. Så det vi skal i dag, det er simpelthen, vi skal ud, og så skal vi aflevere to præmier. Den første, vi skal aflevere, det er i Hobro, og det er på et julemærke hjem. Og så kommer vi selvfølgelig også i bilen, når de får lov til at møde EK Melbourne. Jesper! Ja! Så julemærke hjem. Hvis der er nogen, der ikke ved, hvad et julemærke hjem er, hvad er det så lige præcis der? Det er for lidt... Børn har lidt problemer i skolen og sådan noget, du ved, jeg ikke har så godt, og måske også overvægtigt godt. Okay, godt nok. Så vi skal simpelthen ud og give nogle smil til nogle glade børn i dag, og give dem noget tøj. Og os selv. Og også lidt os selv. Og det er jo simpelthen for at fejre samarbejdet med start.dk. De har fået vores tøj. Ja, så har de fået vores tøj. Ja, det skal alle have. Det kan jo ikke eksistere uden. Jamen, skal vi ikke bare se at komme ud af så? Jo. Lad os gøre det. Jesper her, han har fået skolen til at holde en øvelse. Så det vil sige, når vi kommer, så står de faktisk allerede udenfor og ved ikke, at vi kommer. Så vi håber, han bliver glad altså for præmien. Hvad nu, så bare tænker du, okay, smut med dig, IQ, hvem tror du, du er? Jeg har en overraskelse til dig i dag. Har du en overraskelse til mig? Altså, vi har overraskelse til de her young kids på de her skoler. Men det er fandme en overraskelse til dig. Nå, jeg ved, vi må også gælde. Er du der fandme ikke længe til? Jeg er helt spændt, mand. Jeg tager mig også spændt. Ja, jeg håber, at fanden er med, men I kan. Jeg håber, de står derude. Jeg håber, det nu. Ja, jeg håber, at det sker. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Det gør jeg sgu heller ikke. Jeg har været dårlig til at planlægge, de bare lægger mig. Raindrops. Drop tap. Jeg tror sgu, det er her. Der har vi sgu. Los. Kæft, ja, det bliver spændende, man. What is this that is going on? Så står der bare en hel skole her, man. Hvad sker der? Kan vi simpelthen se, om vi kan finde ham, den kære William? Ja, Jesper. Nu synes jeg nok, du skruer bis lidt på. Hej alle sammen. I tænker nok, hvad i alverden er, der foregår her. Og hvad laver I her? Men det er simpelthen fordi, der er en på jeres skole, som har vundet en konkurrence, som vi har haft. Og det er en, der hedder William. Jeg ved ikke, hvor han er henne af. Hey, er det William? Hej, William. Går det godt? Ja. Det er simpelthen dig, William. Og du har vundet en konkurrence, som jeg har haft. Super. Det er ikke sikkert, du selv ved det. Nej. Fordi vi har nemlig lige snakket med din mor og fået tingene til at ske. Og snakket med skolen, så alle ting der er planlagt. Hvordan har du lige nu, William? Er det en af de bedre dage? Ja. Det er fandme godt at høre. Jesper, har du taget noget med, han skal have nu? Har jeg ikke taget det med? Jesper, kan du så lige finde præmierne? Prøv at komme her. Det gør vi lige så prøve at have en kig. Far. Start.dk. Aha. Det er dem, der har givet bilen i dag. Det er dem, vi har sætter vores tøj på. Åh, den er syg, den her, tror jeg. Ja, den er mega cool. Så har de givet dig et par mega nice jeans. Sådan ligesom han der på, bare i sort i stedet for. Aha, William. Så har vi penalhus. Øj! Man kan leve uden, selvfølgelig. En city chip. Ej, men hold op, Jesper. Hvor meget kan du have i den lille task? Nej, ikke mere. Ikke mere. Hvad med tasken også? Der er tasken også. Ej, men altså. Sådan, sin Jesper, var. Fucking nice. De er da helt vilde, de der to. Åh, de var helt vilde. Hvad tager han sammen? Øj. Skal lige have til vinkeren, så kan vi lige se. Øj. Sådan, William. Sådan, William. Wait. Wait, så han lige har noget at kigge efter. Jeg kigger med her.
Jeg bliver sådan herovre. Og en tykke gummi. Ja, det kan jeg godt. Jeg har også en YouTube-kanal. Du har også en YouTube-kanal. Yeah. Hvad hedder din YouTube-kanal? Laura Marie Roth, RUTH. Husk at gå ind og subscribe. Husk at gå ind og subscribe. Jeg vil gerne have så mange abonnenter som Alky Müller. Det kommer nok en gang. Det tager nok 10 år, men Så er din bil lige pludselig. Ja. Har jeg Det her er stuen. Hej. Hvad kan I finde på at lave her i stuen? Hygge. Er det det bedste, I ved, det er hygge? Ja. Sådan skal det være. Oh fuck, hvor insane, man. What? Det er jo for vildt, så har I været sådan nogle kæmpe hoppemadrasser. Ja. Det er det vildeste sted, jo, det her. Hvornår bliver de så pumpet op? Det kan vi selv vælge. Vi kan bare trykke. Så kan I bare gøre det. Vildt, man. Jamen, tak fordi jeg måtte se jeres hyggerum. Pow! Yeah! Juhu! Så er der blevet en smule stille herude foran julemærke hjemme. Og hvor er det dog et fantastisk sted at komme og lige mærke menneskerne. De er simpelthen så glade, alle dem der går her, og totalt søde og dejlige velopdragne unger. SM har været tiltag på den. Så er stadig der, Jesper! Trap! Nå, er du med hans køre? Ja, tak! Jeg tror, vi leder efter en, der hedder Sebastian. Ah, der er her! Ah, der er der Sebastian! Hvad så, man? Hvad sker der, Sebastian? Jeg ved ikke. Ved du ikke, hvad der sker? Nej! Ved du ikke, hvorfor du er her? Nej. Hvad er det, der sker? Det ved jeg ikke. Det, der er sket, er nemlig, at Sebastian her, han har simpelthen vundet en konkurrence, som vi har haft, hvor man kunne vinde noget tøj og vinde, at vi kom ud og sagde hej på skolen. Så Sebastian, det har du simpelthen vundet. Jesper, der er nogle gaver til dig herhenne. Yeah. Først så får du et par sko her. Der er lige et par sko til dig der. Lige din størrelse. Ja, lige din størrelse. Det ved vi bare sådan lige. Ja. Vi har næsten ikke snakket med din mor. Ja, det er mig. Ja, det er Sebastian, så. Har vi en trøje? Skal du gå? Skal du gå, man? T-shirt på first grade. Ej, ja. Du får hele pakken. Der er mere! Flere gaver! Og shorts for first grade! Shorts også for filen! Skal han taske her i os? Ja tak! Sådan der! Til ny first grade! Er det godt nok eller? Ja, giv den til mig! Woohoo! Vent, Mads, vi er ikke færdige med det nu!
Vi mangler faktisk en mere her. Hva? Er der ikke en sær mere her på skolen? Jo. Har du en lillebror? Ja. Hvor er han henne? Han står lige der. Øj, hvad så? Hvad hedder du? Christoffer Sarr Jensen. Christoffer Sarr. Christoffer Jesper og mig har besluttet, at du skal også have en lille gave, fordi det går i familie, det her. First grade family for life. Så Jesper, har du en lille gave til ham? Hvor er sandsigt, hva? Vi har en t-shirt her til dig fra first grade. Uh, har en t-shirt til den nye dag. Så har vi et penalhus til dig også. Nej. Og du får selvfølgelig også en taske, du vil have det hele i. Oh, first grade bag! Hvad er det der i, så? Kom. Tillykke til vinderne! Mange tak! Selv tak! Og for dem, der kan nå, må få enten en selfie eller et autograf, for vi kan ikke nå alle sammen. Ja. Jeg er stadigvæk på Tjerreborg, det er umuligt at komme nogle steder, hvor alle de her. De her knejder her, de har fået fat i den, ja. Det kommer ikke til her, jeg ved ikke, hvad der skal ske. Er I glade for jeres nye tøj, drenge? Om vi er. Om vi er. Var det en vanvittig skoledag? Mega. Mega vanvittig. Så skal det være. Har du også haft en syg dag i skole? Ja. Ja, jeg da. Jeg blev helt overrasket. Helt overrasket, sådan der. High five. Jeg håber, du bliver glad for tasken. Det er min nye skoletaske i hvert fald. Ah, men var det godt. Hej! Ind og lave lektier! Ind og lave lektier! Så har vi lige fundet en byggeplads her i Esbjerg, hvor vi lige tager nogle fede billeder med den der. Og så har jeg simpelthen fået en overraskelse til Jesper. Jesper, han synes nemlig, at den her tatovering, som jeg ikke har vist før, den synes han, at den var ikke så pænt lavet. Derfor så ville han simpelthen have, at jeg skulle have noget nyt. Kom her, Jesper. Man må ikke lave sådan noget, når man er fuld. Så derfor så har jeg givet ham en, der skal dække den anden, som er rigtig smuk. Det er nemlig en abe. Yeah. Så nu skal han ligge og lide. Så han har overrasket en masse børn i dag sammen med mig, og så har jeg overrasket ham. High five, Jesper. Hvad har du ellers at sige, Jesper, nu til det hele? Nu det har bare været sådan en vild dag. Altså, se børn, de græder, de var glade, og de kramte os alle sammen. De holdt mig om benene. Ja, yeah, man kunne selv ikke gå noget sted. De var helt vilde. 400 børn, der bare gik amok. Altså. 500 fik jeg faktisk ud der næsten var. Sådan, det er sæt mig vildt. Altså. Det var helt insane. Og Style.dk har bare gjort det vildeste at låne os den her bil. Det er rigtigt. Tusind tak til Søren. Og husk, at man kan altså købe anden vores tøj derinde. Det er altså lidt. Det er cool. Jeg har fået de her syge bukser i dag. Nå, dem kan så det er vores nye forhandler. Så lad os komme ind og blive tatoveret. Vi ses på toppen, mand. Så er vi blevet færdige med dagens bedrifter for i dag. Og jeg synes, vi skal se, hvor vi langt er kommet. Vi har fået malet kronen og toppen af den. Resten det bliver på et andet tidspunkt. Nu skal vi have noget lækkert mad. Og så skal vi videre. Jeg sidder her med skide i nej. Jeg har kørt mange biler. Mange gange. Mange fordi at vi har en stor overraskelse til folk. Lige præcis. Vi har fået æren af at være med i Rosa Film Festival. Ja. Og så har vi simpelthen en lille konkurrence til dig og hele din klasse. Hvis du går i klassen fra 4. til 7. på din skole, så har du faktisk mulighed for at deltage i Rosa Film Festival, hvor du kan vinde first grade backpacks til hele din klasse. Og hele klassen, ja. Hvad skal de gøre? Og du deltager ved at gå ind på rosafilmpris.dk, og din klasselærer i skolen har fået mail om det også.
Men gå derind, tjek ud, hvordan det fungerer. Du laver en 3-minutters film, der skal omhandle cybermobning. For ja, det gider vi ikke have. Det gider vi ikke. Gider vi have det? Nej, fordi så smadrer Jesper. Nej, det gør vi ikke. Nej, det må man heller ikke. Men det skal handle om cybermobning. Vær kreativ. Gå sammen i klasse. Gå sammen med nogle venner og lave et rigtig sjovt produkt ud af det. Send det ind. 2 awardshows. Kolding Storcenter. Ros Torv. Det bliver mega vildt. Awards, kendte mennesker og backpacks til hele din klasse fra førskole.dk. Kom på det hele, mand!